suis morte, sortis les pieds devant, et par la grande porte, celle des bons vivants. J'ai bien fumé et détendu que m'importe. J'ai rigolé à me faire péter la horte, à me vider le sang. Ne pleurez pas tous mes amis, ne pleurez pas tous mes parents, ne pleurez pas mes amoureux et mes amants. Velkommen til Michaels baghave. Vi er i gang med vores franske pizza. Og jeg er lige startet på at lave dejen her. Jeg har vores hjemmemalede hvedemel. Og jeg hælder lidt af vores hjemmelavede koldpressede olivenolie. Og så hej Michael. Så får den lidt vand. Jeg er lige gået i gang med vores pizzadej. Super. Og lidt salt. Der er sådan noget mere vand i. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, jeg vil tage hænderne i brug og begynde at ælte dejen. Må jeg gætte, hvad du gerne vil sige? Skal vi klippe? Jeg tror nu vi vælger at lave et klip. Ja, vi laver meget behændigt. Ja. Skål. Skål, ven. Så fik vi din øl. Oh yes. Skal vi her. Så er pizzadejen klar. Tomatsaucen. Her har vi. Hold nu kæft. Prøv lidt duft en gang. Aha. Man kan smide mange forskellige ting på sin pizza. Man bestemmer jo fuldstændig selv. Det som vores pizza i dag vil bestå af er lufttørret, lufttørret skinke. Det er hængt i skuret lige herovre bagved. En opskrift. En pølseopskrift, som min farmor har fået af hendes farmor. Prøv at se her. Mere skal der ikke til. Hjemmelavet pizzadej. Hjemmelavet tomatsauce. Hjemmelavet skinke. Hjemmelavet pølse. Chili. Frisk fra drivhuset. Ja. Og så skal der bare tændes op i grillen. Og voilà. Så har vi vores pizza française. Så bliver her nøjagtigt, som i Frankrig i gamle dage. Meget gamle dage. Skål med. Jeg er fandme også sulten. Og Kan jeg stå her? så. Voilà. Øjeblik. Instagram picture. Sådan der. Så det meget godt ud. Lige et filter på. Så Ja. tror jeg, så Skal nok lige have et par vildre. jeg tror, et enkelt eller to. Det er lige så Jeg tror bare, jeg spiser den med svært at fingrene. skære af, synes jeg. Øj, den er hård. Ja, men smagen fejler ikke noget. Har du set min bog? Jeg kan ikke stykke. Nu skal den mere. Og vi kan sige det der igen med, at smagen ikke fejler noget. Og så gik kameraet imens. Prøv at det her, ikke? Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Nej. Og der er ikke nogen, der vil... Altså, jeg vil ikke kunne byde nogen gæster. Må jeg se et billede, du tog på Instagram? Det er lige, altså, jeg vil tro, den skal en god... kæft, det tør, Den skal en god tur igennem Photoshop. Nej, det var ikke helt gennemtænkt, og det var måske heller ikke sådan drømmestarten i forhold til at lave en madblog. Nej. Skal du have din øl med? Ja, for fanden. Ça y est, enfin je suis morte, sortis les pieds devant, et par la grande porte, celle des bons vivants. J'ai bien fumé et détendu que m'importe. J'ai rigolé à me faire péter la horte.